Hej drenge, nu skal I så introducere jer selv. Hvad hedder du, lille ven? Hej. Hej. Det er altså min tur nu, Kasper. Dig i den røde trøje. Er det mig? Det er dig. Du kan få lov til at fortælle lidt om dig selv. Hvad skal man sige? Vi kan prøve lidt. Hej Kasper, nu har jeg jo fulgt dig og din familie et stykke tid, og jeg har hørt, at dig og din søster fandt nogle specielle konditioner. Hvordan har du det med det? Med hvad? Ja, men altså Kasper, jeg ved ikke. I er jo lidt anderledes fra andre børn. Hvordan har du det egentlig med det? Så hvis du lige koncentrerer dig. Men hvad sagde du? Og lige, ja, vi prøver lidt. Sådan. Det er min bamse. Den er så sød. Den er rigtig sød. Jeg kan lave den lige. Jokke? Hej, Ben Ray. Joachim?